De Gule Sider er et af Danmarks bedst kendte brands. Samtidig er det en førende medievirksomhed, der dagligt skaber en værdifuld forbindelse mellem køber og sælger. De Gule Siders hjemmeside er blandt de 10 mest besøgte i Danmark. Samlet har vi hvert år over 300 millioner søgninger i vores telefonbøger, på vores mobilportal og degulesider.dk. Som annoncør hos os har du et hav af muligheder for at synliggøre din virksomhed. Det er helt op til dig og din virksomhed, hvordan I vil markedsføres i vores medier. Vi har erfarne mediekonsulenter og grafikere ansat, som kan hjælpe med at finde den bedste løsning. Jo mere synlig du er, jo større sandsynlighed er der for, at vores mange brugere kontakter netop dig frem for dine konkurrenter. Veldokumenterede analyser viser klart, at det er en god forretning at annoncere i vores medier. Annonceinvesteringen tjener sig selv hjem mange gange. Sagt på en anden måde, det virker at annoncere på De Gule Sider. Hvis du vil tættere på dine kunder og samtidig tiltrække nye, så ring 36 36 13 30 eller send en mail til mailkontakt@dgs.dk og få en snak med en af vores erfarne mediekonsulenter. Søg gult, det er lige her.